Se hvad det er for en. Lige der. Se, det er der. Prøv at se det akvarium med store hajer. Prøv at se det akvarium med store hajer. Nej. Jeg tænker, hun har ikke brug for noget nu. Det var for mig, Jeg har faktisk også en løve. Har du fået en løve? Vi har ikke købt nogen fisk til. Gå videre. Se. Giv væk. Du står og æder på den nye fisk. Ej, se den farve, så er den midt i det hele. Nej, så kan jeg ikke. Du kan spise det hele. Det er ret noget. Det er Nogle gange får en fjernsyn ud til aften, og så sidder vi og finder rigtig hyggelige film med fjernsyn. Derfor så tænkte jeg, vi skal da prøve at lave et filmtema heroppe. Vi skal bygge vores egen film på 3 runder, ikke? Jeg tænker altid, fordi i sådan en film, der kommer... Så det ser lidt sjovt i starten måske. De andre hummer nede i Fakta, de står måske og griner lidt af den, når de prøver at tage tingene op på båndet der. Men det er da okay, den har fået et nye par arme. Efter 2 skift, nogle gange 3 skift, så er den altså helt fuldvoksen igen. Og så er den altså klar til at have lidt i Fakta, Netto eller Føtex, hvis det der på lyst til at gå ind. Det er altså min superhelt, den amerikanske hummer, som simpelthen kan få nye arme og ben, de damer her. Nu er det jer, som skal tænke om, hvem I synes, der skal have andet point end rundt. Har I tænkt jer godt om? Ja. Fedt, så skal vi have første klapsalve for jagthistorie om skyttefesten. Hvor meget vil I klappe der? Det var sådan ret godt. Men kan det slå dagens historie om hummeren? Hvad synes du? ja, det er jo det der det pico fik besøg. Kommer det til. Hej. Det er vores kæledyr. Ja, pico. Jeg skal nok ikke have det for at vinde. Ja, billeder i noget. Ja, det er blomster.